Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til en tutorial på min kanal. Det her, det er en tutorial på en automatisk charcoal maskine, som du kan bygge helt legit i din survival let's play, eller hvad du nu spiller på i survival, eller bare i det hele taget i Minecraft. Ja, sådan her ser den ud, og den virker på den måde, at man putter træ herop, og så putter man et kul herned, hedder det. Den kræver kun et kul til at starte, og så kører den ellers bare rundt i cirkler. Der kommer charcoal ud her, og du behøver ikke rigtig at fylde den op. Så det vi lige gør, det er, at vi tager noget kul, det er hernede, og putter kullet herind. Og det som så sker, det er, at det her det bliver brændt. Og når det her det så kommer ud, så bliver det automatisk fyldt den her vej rundt, og så kører det herover igen. Men hvis den her den har 64 charcoal i forvejen, så kører alt det nye charcoal over i den her. Og det er ikke særlig meget redstone. Og det er ikke mit design. Jeg skal nok huske at linke til ham, som har bygget den. Det står nede i beskrivelsen. Eller i hvert fald der, hvor jeg har set den. Jeg ved ikke, hvem der har den originale. Men jeg skal nok huske at lægge et link. Men ja, sådan virker den. Den her, den kommer, der kommer sådan mere og mere charcoal, som I kan se. Og lad os lige prøve at fylde den op. Nu prøver vi at lægge, nu er der 64 i, smed det der ud. Så kommer den her ud, og der er 0 i her. Så er den der, og den kører ikke rundt. Jo, vent, den kører rundt her til at starte med. Og det er sådan, så at den lige kan detekte ved hjælp af den her. Og så detekter den, at der ikke kommer flere. Så nu har der lige været en til, og den kører sig herind. Så den virker rigtig godt. Og den havde jeg også inde i min let's play for noget tid siden, som desværre lukkede. Men vi skal til at bygge den her. Så lad os hoppe over i det klip, hvor vi bygger den. Okay, så vi har materialerne her til den. Det kræver 2 chests. Det kræver 1 furnace, 4 hoppers, 2 droppers, 2 redstone comparators, 5 af en eller anden valgfri blok, en redstone wire, redstone, 2 redstone torches, 1 redstone repeater og 1 stykke kul for starten. Så nu tager vi det her, og så bygger vi den. Den kommer her. Det første I gør, det er at placere 2 droppers på den her måde. Og det I så gør nu, det er at I placerer en der går ind der. Og så skal I lige have placeret chesten. I kan lige placere en blok, og så lige fjerne den igen. Så placerer I de her hoppers, og det er meget vigtigt, at den nederste hopper, den drejer ind i den her dropper, og den øverste hopper, den drejer ind i chesten. Så ja, sådan gør I det. Så putter I en furnace ovenpå, så putter I endnu en hopper her, og endnu en hopper her. Og så en test ovenpå. Det er så valgfrit, der kommer an på, hvor meget træ I har. I kan også bare nøjes med hopperen, og så bare lægge træ herind i. Men jeg foretrækker nu en test op på toppen. Godt, sådan her ser den ud udenpå. Så lad os gå over til redstone-delen. Okay, redstone-delen. Det første I gør, det er at placere jeres comparator, sådan så den kører ud fra den nederste hopper her. Så placerer I jeres redstone repeater ind i den her nederste dropper her. Og den skal altså have 3 ticks. Så placerer I 2 blokke her, og en redstone torch for enden. I placerer en blok ovenpå, en redstone torch på den her ende, sådan så den slukker, og redstone wire her. Så placerer I en blok her, og den skal altså have en comparator ovenpå, som tager fra den her hopper her. Så placerer I en blok for enden af den her comparator, for at tage det fra det her redstone, sådan så at de connecter. Og det er egentlig det, som vi skal gøre, for at den virker. Hvis vi lige prøver at teste den her, nu kan vi lige lægge de her items ind i her igen. Og så tage den her, og en masse træ, det kan vi tage heropfra. Så tager vi en masse forskellige træ, lægger vi det herop. Og så kan I se, at når vi smider den her herind, så virker den. Så ja, det er sådan, I bygger den. Så jeg håber, at I kunne lide den her tutorial. Jeg håber, at I fandt den, jeg håber, at I kunne bruge den i hvert fald. Jeg håber, at det hjalp noget. Og så vil jeg egentlig meget gerne sige tak, fordi at alle sammen har set med i den her charcoal maskine tutorial. Og jeg håber, at I vil se flere videoer
fra min kanal. Hej hej.